Hej og velkommen til det her slideshow, som handler om gruppedynamik og massepsykologi. I kan finde det her slideshow i SO2 fællesmappen, og jeg vil anbefale, at I åbner den med det samme, fordi jeg vil bruge nogle filmklip, som ligger på YouTube, og linksene de ligger på slide 4 og slide 9 i den PowerPoint, og det er det nemmeste, hvis I allerede har den åben. Gruppedynamik og massepsykologi, hvad i alverden har det at gøre med digital dannelse? Vi snakkede jo lidt om i introen, som I har set, at internettet, sociale medier, også er et samfund, som vi tager del i. Og når vi indgår i et fællesskab, så er der nogle mekanikker eller måder for mennesket at jeg vil have lidt anderledes på, og det vil vi komme til at kigge lidt på i det her slideshow. Vi har et samfund med fælles spilleregler, et fællesskab, og det kan godt være, at vi tænker, at vi ved, hvad der er rigtigt og forkert. Altså, vi agerer ud fra et moralsk kompas, men det kan godt være lidt anderledes. Når mennesker er sammen i grupper eller i en flok. Det vil vi komme til at kigge på her. Det første, vi kigger på, det er et psykologisk eksperiment eller forsøg, som handler om at matche en linje med en anden. Og det er et meget simpelt forsøg, hvor vi godt kan se her, hvad der er for nogle linjer, der matcher. Men der sker det, når vi sidder sammen i en flok. Her er der et eksperiment, hvor der er en forsøgsperson, og så er der en gruppe skuespillere. Skuespillerne, de giver alle sammen det forkerte svar. Og testpersonen, de fleste gange, svarer testpersonen rigtigt. Men alle testpersoner, de ændrer på et eller andet tidspunkt deres svar mindst én gang, så det passer sammen med gruppen. Og det er jo sådan set meget interessant. Det næste forsøg, det handler om konformitet. Hvad der sker, når vi er sammen i en gruppe. Jeg vil gerne bede jer om at gå ind og åbne det her link nu. Og se den her video. Den var 8 minutter og 23 sekunder. Og når jeg har set den, så vender I tilbage til det her slideshow. Så vi ses lige om lidt. 10 minutter. Hej. Velkommen tilbage. Håber I kunne lide filmen. Fænomenet vi kiggede på, det kaldes konformitet eller tilpasning. Gruppepres kunne man også kalde det, men det er faktisk ikke nødvendigvis noget pres. Og det er jo sådan set meget virkelighedsnært. I kan jo tænke på, hvordan I selv reagerer, når der er brandalarm op på skolen. Hvis læreren bliver stående, så bliver I også siddende. Så vi slukker i hvert fald for en del af hjernen, vores måske naturlige måde at reagere på, hvis vi er en flok, som reagerer anderledes, end vi selv gør. Hvorfor er det, vi gør det? Vi kan blive usikre på vores egen bedømmelse af situationen, og vi vil bare gerne gøre det samme, som gruppen gør. Så vi parkerer vores selvstændige ansvar. Skal det alle i gruppen begynde at tænke ens, og nye idéer, de er ikke specielt velkomne. Og man ser også ofte, at en gruppe med ekstreme holdninger, de udvikler over tid endnu mere ekstreme holdninger. Jeg vil så kigge på et andet psykologisk forsøg eller eksperiment, som handler om, jeg tror faktisk, jeg vil lade videoen forklare det selv, som kommer her. Igen vil jeg bede om at gå ind i PowerPointen og åbne det her link. Og når I har set det, så vender vi tilbage igen. Videoen var 10 minutter og 29 sekunder, men I skal kun se 9 minutter og 5 sekunder. Det vil sige, at vi ses her igen om cirka 10 minutter. Ah.
Velkommen tilbage. Som vi har set nu, så viser de her eksperimenter, at vi ikke er særlig gode til at stille os uden for fællesskabet, eller konfrontere autoriteters beslutninger. Der er autoriteter, der bestemmer. Det er, hvis vi kan se, at vi stoler mere på en hvid kilde, end vi gør på vores egen dømmekraft. Det var jo interessant at se på, hvordan halvdelen af de her testpersoner, de gav fuld kraft på elektriciteten, som jo faktisk ville slå et menneske ihjel, hvis det havde været i virkeligheden. Men den personlige dømmekraft, den bliver sat ud af spillet, og man vil jo altid kunne sige, men jeg fik besked på, jeg troede, det var uskadeligt osv. Så vi har en tendens til at legalisere handlingen. Det kan vi gøre på forskellige måder. Vi kan dehumanisere, det vil sige, ja. Så nogle gange så benævner vi jo forskellige befolkningsgrupper som rotter. De formerer sig som rotter, eller de kan være en kraftbølle på samfundet. Så bliver det lidt nemmere at sætte sådan nogle personer ud af spillet. Man kan også bare komme med almindelige dårlige undskyldninger. Jeg troede ikke, det var farligt. Jeg fik besked på, hvad jeg skulle gøre. Jeg ved godt, det er her eksemplet. Jeg ved godt, det er farligt at ryge, men bla bla bla. En klassiker, som vi jo også tit har oplevet i klasselokalet, er, at jamen, det gjorde de andre også. Her eksemplet. Hun klædte sig i udfordrende tøj, som om det regner med risikoen for at blive voldtaget. Det vil sige, at vi parkerer vores eget ansvar i situationen og kigger mere på, hvad de andre også gør forkert. Så har vi også en tendens til at bruge eufemismer, og det er sådan set underdrivelser eller forskyndelser. Forskyndende underdrivelser kan man også kalde det. Eksemplet her, vi kigger på, det er at være til T-selskab. Det var et begreb, som amerikanske soldater de benyttede sig af under Irakkrigen. Og at være til T-selskab handler om, at man skal banke nogle informationer ud af en formodet terrorist ved hjælp af tortur. Og hvis man så er til T-selskab med ristet brød, så anvender man strøm som torturmiddel. Og det kan man også sige, at det er noget af en forskyndende underdrivelse. Hvem har mod til at stille sig uden for gruppen? Hvem har mod til ikke at følge autoriteter? Hvem har mod til at tænke og handle selvstændigt ud fra egen moral og dømmekraft? Ja, det er jo sådan set interessant. Kan vi det? Og gør vi det? Gør vi det også, når vi sidder i ansigtsløs kommunikation på nettet og er med i en flok der? Det er blandt andet sådan nogle ting, vi kommer til at kigge på i løbet af den her uge. Og nu er der i hvert fald lidt et begrebsapparat i forhold til, hvordan vi agerer i flok. Og både i virkeligheden, men også også på internettet, på de sociale medier. Tak for opmærksomheden.